Godmorgen og velkommen til Galakser og Kosmologi. Jeg starter min skærmdeling nu, og jeg starter slideshowet her. Ja, så det er som sagt Galakser og Kosmologi for året 2021, forelæsning nummer 5. Og sidste gang, der snakkede vi om, vi har snakket om, at de vigtigste varianter af galakser er elliptiske og spiralformede galakser, og så er der den her lille brøkdel, som også er irregulær. Og ganske kort, så er elliptiske galakser typisk beboet af gamle stjerner, og der er en lille smule gas. Og de elliptiske galakser holdes typisk stabile ud fra et anisotoptryk, som afspejler sig i stjernernes bevægelsesmønstre. Og da vi har diskuteret, der er afvigelser fra ellipticiteten med den her Boxiness-parameter A4, og A4 har også en sammenhæng med andre egenskaber for de elliptiske galakser, og specielt at isofoterne for Boxy kan skyldes mergers, fordi det ser ud som om de måske er opretholdt af noget rotation. Og vi har også ganske kort konstateret, at elliptiske galakser indeholder mørk stof, men det vender vi også tilbage til. For spiralgalakserne, ja, så indikerer rotationskurverne helt klart, at der er mørk stof, og det er det, der udgør det største bidrag til massen. Og yderligere, at spiralarmene kommer, at der er sådan en tæthedsbølge, der bevæger sig rundt, og den kan altså komprimere gassen, som den bevæger sig rundt, og give anledning til stjernedannelse med en underliggende population af gamle stjerner, og så har man ligesom tilsyneladende spiralarmene, der vandrer rundt, som en konsekvens af den her tæthedsbølge, der inducerer stjernedannelse der, hvor den er. Og i dag, der skal vi så, vi har så også yderligere snakket om, men der kommer en ganske kort gentagelse i dag, om vi kan bestemme luminositeten af en galakse, uden vi kender afstanden til den, og i det hele taget metoder til afstandsbestemmelse med de her skalerelationer. Og så i dag, der går vi videre og snakker lidt om sorte huller i centrum af andre galakser. Vi har snakket om Mælkevejens sorte hul, hvordan man finder afstanden til galakser, der er rigtig langt væk. Det her begreb omkring afstandsstige, jeg tror, I muligvis har hørt om det tidligere. Og hvad skal vi bruge eventuelt luminositetsfunktioner for galakser til? Og hvis vi lige hopper til skalerelationerne en gang til, ja, så er de jo et udtryk for, at der eksisterer en række af sådan kinematiske egenskaber ved galakser, som relaterer sig til deres totale luminositet. Og det er jo så nok ikke en tilfældighed. Og det skal vi lige kigge på her igen. Vi har sådan set snakket om det i sidste uge. Så husk Tolle-Fischer-relationen, det var den her med at måle primært 21 cm linjen, selvom den også anvendes i andre bølgelængdeområder, for eksempel i infrarødt, så kan man altså måle enten en opløst profil, fordi man kan se, hvordan formen af en galakse er, eller man kan se på den totale bredde, som skyldes Dopplerudbredningen, fordi galaksen roterer. Så kan man altså se, det er det, der er afbildet i figuren her, så kan man se den totale bølgelængde forskydning af 21 cm linjen på grund af Doppler-forskydningen. Og det her vil det altså være en galakse med lidt over 800 km i sekundet i hastighed, som den fjerner sig fra os med. Og Vmax er så altså den her bredde divideret med 2. Og så fandt Tolle og Fischer, de fandt altså ud af, at den totale luminositet så skalerer som Vmax i fjerde, cirka. Så det er bestemt en meget, meget anvendelig relation til at bestemme luminositeten. For elliptiske galakser, ja, der har man en anden relation, man kalder for Faber-Jackson-relationen, som sådan set er, kan man sige, analog med, den med Tolle-Fischer-relationen. Her er det så ikke den totale hastighedsbredde af galaksen, men derimod den centrale del, hvor man bestemmer hastighedsdispersionen i centrum i de centrale dele. Og der finder man så en relation her, som så godt nok ikke er lige så tæt som for spiralgalakserne. Men det har man så fundet ud af at reparere på, fordi at de her afvigelser,
fra den relation, der var på foregående side, ja, de afhænger også af af den effektive radius og den effektive intensitet, middelintensiteten inden for den effektive radius, så man får den her sammenhæng mellem de her størrelser. Og husk på, at IE, det er middel overfladelysstyrken inden for den effektive radius, og hvor den effektive radius, det er den inden for den, der er halvdelen af lyset. Så der får man altså sådan nogle tydelige relationer her, ikke, med, I kan se sigma i fjerde, intensiteten her. Så de er simpelthen anvendelige, og det har selvfølgelig kostet et kæmpe arbejde, men det er veletableret, at de rent empirisk, at de her relationer gælder. Og igen, hvis vi lige går tilbage, så er der selvfølgelig en spredning omkring de her størrelser. For en given måling, hvis man måler sigma 0, ja, så kan man se, at for en given sigma 0, jamen, så er der trods alt nogen spredning her. Men den bliver altså reduceret ved at inkludere fladelysstyrken, eller middelfladelysstyrken. Så var der yderligere som den sidste, den såkaldte dn-sigma-relation, hvor dn, det var diameteren af en ellipse, som så hvor målt inden for, hvor den gennemsnitlige fladelysstyrke har den her værdi. Og det var det med at have en fornuftig kontrast i forhold til himmelbaggrunden. Og der kan man altså finde den her diameter udtrykt i kiloparsec, hvis man måler hastighedsdispersionen, og så i 1, eller i 4/3. Og det kan man så bruge til afstandsbestemmelse. Og husk på at overveje, hvordan. Hvis ikke, så lige genhør noget af forelæsningen fra sidst. Så det er jo sådan meget kort det, vi har snakket om indtil nu. Så nu går vi videre og kigger på de sorte huller i centrum af andre galakser, fordi det ser jo ud til, at det ikke kun er Mælkevejen, der har et sort hul i centrum. Husk at drikke noget kaffe til, det er altid godt. Så man kan jo spørge, jamen, altså, gælder det for alle galakser? Svaret er, at det tror vi ja, i hvert fald. Og når man siger alle galakser, så er det altså alle store galakser, alle af Mælkevejen eller Andromeda, eller nogle af de her større og tydeligere galakser. Og så er der sådan et lidt adskilt spørgsmål her, men fordi der er jo noget, der hedder aktive galakser, som vi kommer tilbage til, og hvad adskiller sådan en normal galakse fra en aktiv galakse? Så det er lidt at foregribe begivenhedernes gang, det her spørgsmål. Men man har nogle galakser, hvor kernen er meget, meget mere lysstærk end spiralarmene, så man i første omgang ser man kun, at der er en kerne, og det ligner en stjerne. Men der er faktisk, når man kigger ordentligt efter, en galakse nedenunder, med spiralarmen for eksempel. Og her ser jeg bare et eksempel på det, vi kunne kalde en normal galakse, og her er en tegning af sådan det, vi kunne kalde for en aktiv galakse, hvor lysudsendelsen altså er domineret på en eller anden måde, som vi kommer tilbage til, af et sort hul i centrum. Et stort sort hul i centrum. Mælkevejen, det sorte hul i centrum af Mælkevejen, det er jo lidt lettere at have med at gøre, hvis man kan sige det på den måde, end for andre galakser, fordi det er tættere på. Så derfor er det så også indirekte sværere at sige noget om sorte huller i centrene af andre galakser. Så evidensen er indirekte. Fordi det er virkelig meget, meget sværere at opløse. Og I har selvfølgelig måske hørt om det her Event Horizon Telescope, der tog et billede af det sorte hul i den galakse, der hedder M87, men det er altså indtil videre den eneste. Og jeg tror stadigvæk, de regner på det billede, de formodentlig har taget af Sagittarius A-stjerne. Så altså, det er ikke bare noget, man lige gør. Går ud og tager et billede af et sort hul. Og I husker, at der var den her figur, der viser noget om, altså ud fra stjernernes bevægelse i Mælkevejens centrum, jamen der har man en idé om, hvor meget masse der ligger inden for den radius, som de stjerner, hvor man kan måle både position og hastighed, hvor de bevæger sig. Og den figur, der er i bogen, den er jo har nogle år på sig, så det nyeste tal for massen er 4,26 gange 10 sjette solmasser for det sorte hul i Mælkevejen.
Og det er efterhånden et ret præcist tal. Der er ikke særlig stor usikkerhed på det tal længere. Og så kunne man jo tænke, det er jo utroligt tungt. Det er det selvfølgelig også. Men hvis man prøver at anslå, altså hvor stor en afstand betyder det her noget, ja, så kunne man for eksempel sammenligne hastighedsdispersionen, som man måler af stjerner, med den cirkelbevægelse, de skulle have i en angiven afstand. Så ud af det, så kommer der en skalerelation her, det er argumenteret lidt for i bogen, som ser sådan her ud, som afhænger af massen af det sorte hul, og 1 over hastighedsdispersionen i anden. Og så dividerer man så med afstanden til det sorte hul, her udtrykt i megaparsec, fordi vi er interesseret i andre galakser, og så får man ligesom altså den fysiske størrelse, det er den her, og ved at dividere med afstanden, så får man det altså udtrykt som en vinkel. Og den her vinkel fortæller så noget om, hvilken opløsning man skal have, når man skal med et eller andet teleskop gå ud og observere en fjern galakse. Og der kan I se, hvis det er noget af Mælkevejen, ikke, så siger vi bare, at der står en her, og en også, eller hvis det sorte hul har nogle af de samme egenskaber og er en megaparsec væk, jamen altså, så ser vi det i størrelsesorden en lille brøkdel af et buesekund. Ikke? Og jo lidt større afstanden er, ja, desto mindre bliver det her tal. Og det kunne man så eventuelt kompensere ved at øge massen af det sorte hul. Så for eksempel den første galakse, hvor man tog et billede med Event Horizon Telescope, ja, det har både en meget, meget høj masse, men selvfølgelig også en stor afstand, men de 2 tal kompenserer hinanden, så man faktisk havde en chance for at måle det. Hastighedsdispersionen er så også højere, og den virker så den forkerte vej. Så altså, det er svært. Så hvad er de her, alt det vi har snakket om nu, hvad kan man sige, hvordan er det vi finder de her sorte huller? Ja, det er simpelthen ud fra kinematikken. Fordi vi forventer, at der er høje hastigheder tæt på det sorte hul. Og i Mælkevejens centrum, bare lige for at gentage, at de hastigheder, man har målt, de målte hastigheder af stjernerne i den stjernehob, de højeste, man har målt, de ligger omkring 7.000 km i sekundet. Så det er en ganske betragtelig andel af lysets hastighed. Så står der her, at vi mangler cirka en faktor 10 vinkelopløsning for at se Schwarzschild-radius. Det er altså, hvis man måler de her hastigheder, men med Event Horizon Telescope og det her Gravity-instrument ved VLT, ja, så er man faktisk sådan, ikke som man ligefrem har opløst det, men med EHT, der regner man altså med, at man kommer meget, meget, meget tæt på at kunne gøre det. Så vi skal altså have ideelt set en høj vinkelopløsning, sådan så vi kan og mulighed for at måle hastigheder tæt på Schwarzschild-radius. Så man må enten bruge rumteleskoper, eller man må gå over i radio- og submillimeter området, fordi der kan vi lave rigtig, rigtig god interferometri. Og igen, man skal huske, at vi kan gøre det i Mælkevejens centrum. Men oven i alt det her, så ligger der selvfølgelig nogle problemer, fordi hvis nu den typiske, hvis der er en rotationsakse, for eksempel ved at den kunne være en spiralgalakse, og så man ligesom har planet af spiralgalaksen, ja, så afhænger målingerne også af, hvordan inklinationen er. Og den har vi svære ved at bestemme ved andre galakser, fordi der kan vi ikke, ligesom i Mælkevejen, der kan vi ikke se de enkelte stjerner, så vi kan ikke måle på enkelte stjerner i andre galakser. Så der ser vi på fordelingen af hastigheder. Og sådan rent praktisk, en illustration er her, det er så en galakse, der hedder M84. Og her ser I et billede taget med Hubble Space Telescope, hvor I ser centrum af galaksen her. Altså galaksen fylder meget mere, end man kan se på det her billede. Så centrum er her, I kan se, der er nogle støvbånd her. Så centrum er herinde, så der har man lagt, I kan huske det her med en spektrograf, der definerer man det område, man kigger på, og opløsningen ud fra en spalte. Så spalten den er illustreret her med den her, sådan, hvad hedder sådan noget på dansk, cyan eller halvblå farve, blågrøn farve her. Centrum er formodentlig her omkring. Og så kan man i hvert punkt langs den her spalte, der kan man altså måle et spektrum.
Så man får et lille spektrum her, og her, og her, og her, og her, her. Og det vil sige, at hver sted langs bælten kan vi måle, hvad er hastigheden. Og hvis I nu forestiller jer, at den del af galaksen, den del af lyset, man får heroppe fra, det bevæger sig mod os, så vil det altså være blåforskudt, og her vil det være rødforskudt. Og det er det, man faktisk ser her. Man ser over i højre side, der ser man så en farvekodning af det spektrum, af den hastighed, man får. Så man ser en nogenlunde konstant hastighed her omkring galaksens middelhastighed. Og når vi så bevæger os tættere på centrum, når vi kommer herind omkring, det vil altså sige, hold øjet her på det sidste grønne, og så flytte det over til venstre. Det svarer til det område herinde. Så her begynder den at rotere rigtig hurtigt på grund af det sorte hul. Så her, det vil typisk være herinde, vi har maksimum, hvor hastigheden går op. Så når vi går den her vej, så svarer det altså til, at hastigheden går op, og det sker ret tæt herinde, at vi har den kraftige vækst. Og så I skal forestille jer, at der måske er en rotationsakse, der på det nærmeste løber på den her måde. Lige så snart vi kommer over på den anden side af rotationsaksen, ja, så vil de bevæge sig ind i figurens plan her, det vil sige, det ændrer fortegn omkring middelhastigheden, og så kan I se, at den flader lidt ud konsistent med, at der måske er at man ser nogenlunde konstant hastighed, inden man så kommer længere ud i galaksen, og så helt ud i det ydre dele, hvis det er en spiralgalakse, det her, flader den så ud. Så det er den måde, man kan måle i de nærmeste spiralgalakser. Og det skal være de nærmeste, fordi selvom vi har brugt Hubble Space Telescope, så skal man have mulighed for at opløse de inderste dele så meget, at man kan have en idé om, hvor er kernen. Og når de kommer langt nok væk, så begynder det at blive rigtig, rigtig svært. Der er et andet eksempel her i den næste figur, hvor man ligesom har et billede af nogle røntgenkilder her, altså det er taget med røntgen, og så I kan se, der er en masse punktkilder, det er røntgenkilder, og så er der tegnet ind over her lysfordelingen i det optiske. Og der kan I se, der er inklinationen, og der får man en idé om, at den her ser man ikke, så at sige, helt direkte ind fra kanten, men der kan godt være en lille hældning. Så det den her figur så viser, det er for det første, hvad er hastighedsdispersionen på den øverste figur som funktion af radius væk fra centrum, og hvad er hastigheden målt med spektroskopi som funktion af radius fra centrum. Og det vil altså sige, der går man på begge sider af den figur, vi havde fra før, så man har så foldet de og plottet bare den størrelsen af hastighederne, ikke fortegnet som funktion af radius. Og der skal I lægge mærke til det her med, at de røde punkter, de stammer fra Hubble Space Telescope. Og de grønne punkter stammer fra et teleskop, der hedder Canada French Hawaii Telescope, CFHT, og et instrument, der hedder SIS, som jeg ikke kan huske, hvad står for, og så endelig for et andet instrument, de kalder for Hertzberg, som jeg heller ikke kan huske, hvad står for, men forskellen på de to instrumenter er, at de har forskellige rumlige opløsning. Så alt i alt, så for Hubble har den bedste rumlige opløsning, så kommer SIS, som har den næstbedste, og Hertzberg, som har den dårligste af de tre. Og I kan se, jo bedre den rumlige opløsning bliver, desto stejlere bliver kurven herinde omkring. Så hvis I nu forestiller jer, at I havde endnu bedre opløsning, så kunne man godt forestille sig, at den her, den rykker endnu mere, så den bliver endnu stejlere. Og igen, det er et udtryk for, at det er et utroligt lille område, hvor massen er koncentreret. Og grunden til, at man får den her med, at det bliver mindre og mindre skarpt, det er, at jordens atmosfære, så hos CFHT er et jordbaseret teleskop, så jordens atmosfære udtværer alle de fine detaljer. Og det gør så, at når man måler med en spektrograf, jamen så midler man så at sige over et større område, simpelthen fordi man kan ikke skelne det bedre på grund af jordens atmosfære. Det er derfor, at Hubble Space Telescope har en bedre opløsning. Godt. Hvis vi lige fortsætter i samme boldgade, så er der endnu et eksempel her med den monstergalakse Central Dominant CD-galaksen i Virgo-gruppen, som hedder M87. Det er altså den, man fik det første billede af et sort hul med Event Horizon Telescope. Så her er et wide field image, altså et større område af galaksen. Og her er så billeder her og her taget
Hubble Space Telescope. Og her kan I se det område, man så har valgt at måle hastigheden over. Og hvis I tænker tilbage på 2 eller 3 slides siden, hvor jeg viste den der hastighed, ikke, så kan I se heroppe, der har man en hastighed, så har man middelhastigheden her, som svarer til centrum, og så skifter den fortegn. Så vi ser altså igen på hver side af rotationsaksen. Og det er afbildet heroppe. Altså, I kan se den her figur her, den kunne man tage og flippe rundt og dreje, så den faktisk minder om den heroppe, ikke? Så det er en model og data, og det kan man så igen anvende til at estimere, hvad er massen af det sorte hul i den her galakse. Jeg kan ikke huske størrelsen lige på siddende fod, hvad det vil sige, men det er i størrelsesorden 10/9 solmasser, så altså måske næsten 1000 gange højere end i Mælkevejen. Men der er endnu andre metoder at måle, så der er et eksempel her for en galakse, som er det, vi kalder en aktiv galakse, som hedder NGC 4258. Og tæt inde i centrum af den her galakse, der har man altså målt det, der hedder Ward Masers. Så man har nogle støv- og gasskyer, hvor der er nogle forhold, sådan at, og der også er vand til stede, som kan virke nærmest som en laser. Det vil sige, at man får nogle meget kraftige og meget karakteristiske emissionslinjer, som er ret lette, altså alt er relativt her, ikke? Som er ret lette at måle med radiointerferometer. Det vil sige, at man kan både måle parallaksen, og man kan måle ekstremt nøjagtige positioner af de her masers. Så I skal forestille jer, at den her figur virkelig er at zoome ind i centrum af den her galakse. Så herinde i den her skive, der har man altså målt positioner af punktkilder og deres bevægelse. Og vi kan måle deres hastighed med sådan et radiointerferometer, fordi i radio, der har man utrolig godt styr på måling af frekvens. Og I ved, frekvensskift, det er dopplerskift, eller hastighedsændring giver anledning til frekvensskift, så det kan man faktisk måle rigtig, rigtig præcist i radio for de her radiokilder. Fordi de har sådan nogle, I kan se på figuren her, det skal forestille, det er frekvensen herude og emissionsstyrken. De her linjer er meget smalle og meget, meget veldefinerede. Så ved at måle deres flytning har vi altså også deres hastighed. Og fordi det er en interferometer, så har man også deres position. Interferometer kan man lave nøjagtige positioner. Så man har altså både position og hastighed. Og så kan man gøre ligesom for det her, det var den her fra M87, som taget med Hubble Space Telescope. Den her galakse ligger langt væk, og vi kigger meget tættere ind i centrum, men der kan man sådan set lave den samme Kepler-bevægelse. Så det her, de to her er sådan set ekvivalente. Men målingen for den her galakse er bare meget, meget højere præcision. Og så siger man, hvorfor gør man så ikke det for M87? Ja, der har man ikke fundet de her kilder, de her water masers, så derfor kan man ikke gøre det der. Men jeg kan ikke huske det nøjagtige tal, men har det i nogle få galakser. Så ud fra det her, nu har vi altså set i hvert fald 3-4 stykker, hvor man ser den her meget kraftige vækst i hastigheden ind mod centrum af galaksen. Og igen, alt sammen peger på det samme som for Mælkevejens centrum. Der er sorte huller i centrum af store galakser. Og så har man målt for mange galakser efterhånden, altså i hvert fald mere end 70, og så der er evidens for et supermassivt sort hul i sådan nogle galakser. Og der har så vist sig at være korrelationer mellem størrelsen, altså massen af det sorte hul. I kan se her, de største masser her, de ligger på 10 solmasser. Og Mælkevejen ligger jo altså så hernede, et eller andet sted hernede, der er 10 sjette, ikke også? Så det ligger hernede omkring Mælkevejen. Den er af en eller anden sjov grund, har de ikke tegnet Mælkevejen ind her, så vidt jeg kan se. Nå, fedt med det. Så jeg mener, der var en af jer, der spurgte til vores fredagsmøder på et tidspunkt, jamen, hvad er opstået først, galaksen eller det sorte hul. Og altså det man ligesom kan sige, selvom det bliver ikke diskuteret i nogen særlig detalje i bogen, der må på en eller anden måde være en relation mellem Boltzsch og det sorte hul, selvom igen man skal huske på, at det sorte hul kun har betydning for de kinematiske forhold inden for den her
radius of influence, som vi så på tidligere. Så altså, I kan se her, lysstyrken afhænger af masse, eller korrelerer, ikke afhænger, men korrelerer med massen af det sorte hul. Og så kan I så også se, at der er en temmelig stor, der i hvert fald for en given masse af det sorte hul, der er der minimum faktor 10 variation. Massen af det sorte hul og massen af bulge ser også ud til at variere. Massen af det sorte hul og hastighedsdispersionen varierer også. Eller korrelerer, undskyld. Så altså, der er nogle af de her korrelationer, og umiddelbart, altså den helt naive tanke, som de også bemærker i bogen, så den her korrelation, den opstår altså ikke, fordi at hastigheden omkring et sort hul er højere end omkring et mindre sort hul. Og igen, det er fordi den her sphere of influence er meget lille i forhold til udstrækningen af bulge og i de her galakser, og massen af det sorte hul stadigvæk også er lille i forhold til bulge. Så det er altså lidt et uløst problem. Hvad er egentlig den specifikke relation? Hvad er i detaljer? Hvad er relationen her? Godt. Vi skal videre med afstanden, fordi alle de her ting, man skal stadigvæk have styr på afstanden, fordi ellers ultimativt, hvis man ikke på et eller andet tidspunkt i hele det her forløb har styr på sin afstand, jamen så ved vi heller ikke, hvad luminositeterne er. Og vi har snakket om afstand i Mælkevejen med Cephider og så videre. Og vi er vant til, at I har hørt om Hubble-loven, men den er jo kommet et sted fra. Ikke? Altså, vi kan måle en hastighed, og så siger vi, at vi har H0, og så finder vi afstanden. Og hastigheden fremkommer som rødforskydningen gange lysets hastighed. Men for at få H0 i det hele taget, for at få værdien for H0, så skal man jo på en eller anden måde have estimeret afstanden på en anden måde, end ved at måle rødforskydning, fordi ellers så har vi et cirkulært argument. Og her ser I lige, hvordan hastigheden og afstanden målt i megaparsec afhænger af hinanden. Og der er forskellige måder at måle afstandene på. Der er den her Tully Fisher metode, og så er der supernova, vi kommer tilbage til den. Og så er der den her surface brightness metode, som jeg også ganske kort vil nævne. Det er den her nede lige om lidt. Men det er ikke nok bare at måle hastigheden, fordi den målte hastighed har jo er ikke alene et udtryk for universets udvidelse. Fordi at der er også pekuliare bevægelser. Det vil sige, at der er lokale massetætheder, som påvirker den hastighed, man måler for en galakse. Vi befinder os her i 0,0, og hvis vi for eksempel kigger ud mod Virgo-galaksen, eller hvis vi nu ved jeg ikke, om Coma er indtegnet her, men I regnede på Coma-hoben på et tidspunkt i den første øvelsesgang, så vil galaksernes bevægelse i sådan en galaksehob her vil jo være delvist dekoblet fra udvidelsen af universet. I hvert fald, hvis man er langt nok inde i potentialet her. Så det vil sige, at en galakses målte hastighed er ikke bare et udtryk for universets udvidelse. Så altså, der er en superposition af hastigheder her, som man skal huske at tage hensyn til. Det vil sige, ideelt set skal vi langt nok væk til, at de hastigheder, vi måler, de ikke bliver påvirket af pekuliare bevægelser. Og for eksempel Mælkevejens pekuliare bevægelse kan man måle ud fra den kosmiske mikrobølgebaggrund. Hvis man antager, at den er defineret system, der er i hvile, så kan man simpelthen se, at temperaturen af den kosmiske mikrobølgebaggrund at den er koldere på den ene side af himlen og varmere på den anden side af himlen, med en størrelse her, der svarer til, at solen bevæger sig med i alt 368 km i sekundet i forhold til det hvilesystem, som den kosmiske mikrobølgebaggrund definerer. Samtidig har man jo så også målt den lokale gruppe, hvor man kender hastighederne, så der kan man ud af det se, at den bevæger sig med i størrelsesorden 600 km i sekundet. Så I kan se, at der er en 200 km i forhold til den lokale gruppes tyngdepunkt, som vi bevæger os med. Så de her ting skal man tage hensyn til, når man forsøger at
måle, eller hvad er det for nogle sande hastigheder, vi måler, som svarer til Hubble-ekspansionen. Så altså, vi skal have, at det er Hubble-ekspansionen, der dominerer over de eventuelle pekuliare hastigheder, og ja, så skal vi altså ud på store afstande, hvor pekuliare hastighederne, som vi forventer og som vi kender fra for eksempel galakseåbne, er negligible. Og for at gøre det, ja, så definerer man afstandsstigen. Afstandsstigen er jo, som navnet ligesom antyder, man bygger det at kunne bestemme afstand op trin for trin, ikke? Hvor man starter med at have styr på afstandene aller tættest på i Mælkevejen, og så bruger man forskellige typer af objekter, som man tror, man ved noget om, til at sige noget på stor afstand. Og specielt bliver supernova type 1 er vigtig i den her sammenhæng. Så man måler altså først den rigtige afstand, hvis man kan sige det på den måde, til nære galakser. Og så ser man på standard lyskilder her, for at måle afstanden til fjernere galakser. Og det vil sige, at som regel så måler man, lad os nu lege bare at sige, vi kan måle afstanden til den store Magellaniske sky rigtig, rigtig nøjagtigt. Og hvis der så er en type objekter i den store Magellaniske sky, som vi kan se i fjernere galakser, og vi kan sige noget om lysstyrkeforholdet mellem dem, ja, så når vi kender lysstyrkeforholdet, og vi kan se, eller vi kender afstanden til den store Magellaniske sky, så kender vi også den absolutte afstand til de fjernere galakser. Men det kræver selvfølgelig, at afstanden til den store Magellaniske sky er utrolig velkalibreret, og det er her problemet kommer ind, at det er en nøjagtig afstand. Her ser I afstandsstigen og mange af de trin, der indgår, og hvor tingene gælder. Så der kan man sige for eksempel, at det har været praktisk at have den her galakse. Det var den, hvor vi havde maser-afstanden før. Fordi hvis man kan observere Cepheider i den her, så kan man relatere den direkte til den store Magellaniske sky. Og Cepheider i mål i andre, i andre galakser. Så på den måde kan man ligesom sætte en skala ved at sammenligne objekter. Så der er alle mulige forskellige. I kan se, der er det en sigma-relation, der er det, der hedder tip of red giant branch. Den kommer vi til. Der er surface brightness fluctuations. I har hørt om Tully Fisher. Vi kommer til supernovaerne, og vi har snakket om Cepheiderne i andre, eller i de Magellaniske skyer tidligere. Og jeg har kort måske nævnt af Lyra-stjernerne, og hvis jeg ikke har, så det kan jeg altid ikke engang huske længere, så skal I ikke være ked af det. Det bliver I ikke generet med i nogen udstrakt grad, i hvert fald ikke af mig. Godt. Så lad os starte med et af de første trin, nemlig afstanden til den store Magellaniske sky. I 1987, der var der en supernova, som blev meget berømt, fordi det var den første meget, meget lysstærke supernova i rigtig, rigtig mange år. Og eftersom den store Magellaniske sky er tilpas tæt på, altså størrelsesorden 50 kiloparsec, så kunne man med tiden se den her ekspanderende lysskal, som kommer af supernova-eksplosionen, hvor så lyskuglen, der bevæger sig ud af den, oplyser forskellige områder af det interstellare medium rundt om supernovaen. Så vi observerer en elliptisk ring, og altså det materiale, der bliver lyst op, det er altså noget materiale, som den stjerne, der blev til supernovaen, har sendt ud for tusindvis af år siden, da den var i de sidste faser af livet. Og den her, vi antager, at den ring faktisk er cirkulær, og I kan se den her, men vi observerer den elliptisk, så ud af det kan vi få inklinationen. Og vi kan se, at der er en tidsforskel i ankomsten af lyset herfra og hertil. Så det vil altså sige, at vi får størrelsen. Og når vi får størrelsen og den får vi jo i rigtige tal, fordi vi kender lysets hastighed, og vi kender tidsforskellen.
ja, så kan vi faktisk sammenligne med den målte diameter, og så få den rigtige afstand til den Magellaniske sky. Det er en måde. En anden måde er at bruge det, vi kalder formørkelsesvariable, og der I kan se en simulator her ved den her adresse. Men basalt set er en formørkelsesvariabel, det er to stjerner, der er i kredsløb om deres fælles tyngdepunkt, og hvor de passerer ind. Banehældningen er sådan, at de passerer ind foran hinanden set fra jorden. Og så får man en lyskurve, ligesom det er vist hernede, hvor lyset for det meste er konstant, så formørker den ene stjerne den anden, og så er lyset nogenlunde konstant, så formørker den anden stjerne den ene, og lyset nogenlunde konstant igen. Det her, det er lidt ligesom, hvis I tænker på eksoplaneterne. Dybden af de her formørkelser kan fortælle noget om, hvor store stjernerne er i forhold til hinanden, og specielt i forhold til banen. Samtidig, hvis man måler radialhastighederne for den ene stjerne og den anden stjerne, så har vi den fysiske hastighed i banebevægelsen. Og det gør, at man faktisk, vi skal ikke bekymre os om detaljerne her, men det gør, at man faktisk kan måle de fysiske størrelser, man kan måle masserne og radierne af de her stjerner, og ud fra deres spektre kan man også måle deres temperaturer. Så hvis man kender radius til temperaturen, så kender I, at L skaleres som R i anden gange T i fjerde, og så har man også en idé om luminositeten. Og det har man brugt for et antal formørkelsesvariable. Og det der er pointen, det er, at for de allerbedste af sådan nogle, så kan man, hvis det var i Mælkevejen, ville man kunne måle afstanden til i størrelsesorden 1%, eller måske endda lidt bedre. Man kan i hvert fald måle masser af radius til 1%. Så ved at måle et antal af dem her, så er der en gruppe fra Polen, som har målt afstand til den Magellaniske sky med 2% nøjagtighed. Og det er altså temmelig godt. Ikke? I kan se, de finder en afstand effektivt set på 50 kiloparsec til den Magellaniske sky. Og der indgår forskellige ting her, hvor blandt andet vinkeldiameteren indgår. Og den hænger afstanden, og det får man igen, fordi farver kan bruges til at sige noget om fladelysstyrken for nogle stjerner her. I forventes ikke at gøre rede for det her, men bare lige være opmærksom på, at der er I skal bare vide, at man kan bruge de her formørkelsesvariabler til at bestemme afstanden med, og man har en idé om, om de rigtige fysiske størrelser. Og lige at bemærke, at der er en fejl i bogen. De skriver angular separation, og de mener angular diameter. Altså man kan ikke måle afstanden mellem de to komponenter, fordi de er for langt væk til, at man kan se den ene stjerne og den anden stjerne fra hinanden. Men det man kan estimere ud fra, fra deres flux og deres temperatur, det er deres vinkeldiameter. Og vinkeldiameteren relaterer sig til overfladelysstyrken. Så det er bare lige for det. Nå, men Cefeider har I så også hørt om som afstandsindikatorer. Og de kan observeres ud til store afstande, fordi Cefeider er forholdsvis tunge stjerner på adskillige solmasser. Så de lyser meget stærkt, når de er i den fase af deres liv. Og perioderelationen, den er jo velbestemt fra det Magellaniske. Periode-lysstyrkerelationen er velbestemt fra de Magellaniske skyer. Og et af de første meget store projekter, man lavede med Hubble Space Telescope, da det blev sendt op i 90'erne, starten af 90'erne, det var, at man observerede Cefeider i fjernere galakser. Og det kunne lade sig gøre på grund af den rumlige opløsning, og på den måde finde afstanden til den. Og det er altså igen Cephiderne i den store Magellaniske sky, der ligesom er broen til at kalibrere den her relation. Og så har man så sidenhen forbedret både Hubble Space Telescope metoderne, så man kan altså måle Cephider helt ud til Virchows afstand, som er lige omkring var det 16 eller 19 megaparsec. Men det er klart, det er ikke så let, men det kan lade sig gøre. Men der var cursoren, der er andre metoder, så Cephiderne kender I nu. Der findes det, der kalder TIP, RGB-TIP, så toppen af den røde kæmpegren. Hvis I husker på et farvelysstyrkediagram for stjernehobe, så kan I huske, at lavmassestjerner de bevæger sig op og når en maksimal lysstyrke, hvor de har et heliumflash. Og det her er karakteriseret ved, at de
deres kerne essentielt er en hvid dværg. Og de her hvide dværge fra lavmasse stjerner så de her stjerner får nogenlunde samme kernemasse. Og det vil sige, at lysstyrken af den kerne er nogenlunde konstant også. Og det observerer man rent faktisk ved, at så her ser I de sorte punkter, det er stjerner, V-I er deres farve, og I er deres observerede lysstyrke. Det er stjerner observeret i en galakse, og der ser man, at det når nogenlunde samme maksimalniveau, og så er der nogle modeller, som afhænger af stjernernes indhold af tunge grundstoffer. Så det er for en solmasse. I kan se, at de når nogenlunde samme niveau heroppe omkring. I kan se, det gør modellerne også for de mest metalfattige, dem med lavest indhold. Så som metalliciteteten stiger, så falder den maksimale lysstyrke. Men hvis man nu lavede et histogram over fordelingen af stjerner som funktion af deres magnitude, så vil man se forholdsvis få stjerner blandt de allerklareste, det er dem, der ligger heroppe, og så vil man pludselig se en skarp stigning i antallet af stjerner, og det associerer man med tip of red giant branch. Og den der kan man bruge som afstandsindikator, fordi de her modeller vi kender deres absolutte lysstyrke. Så ved at måle det også i nogle nære galakser, så kan vi faktisk kalibrere den. I kan selvfølgelig sige, ja, men hvordan er det lige, hvor er det præcis den her overgang sker. Så det er ikke super duper præcist, men vi har ikke rigtig andet, når først galakserne er tilpas langt væk. Så er det bliver svært. Så derfor er alle de her forskellige metoder, de er lidt et udtryk for, at vi må tage, hvad vi kan få, for vi kan ikke måle parallakseafstanden med ultrahøj præcision og nøjagtighed til alle de galakser, vi kunne tænke os at gøre det for. Så den galakse, hvor man har målt de her enkelte stjerner, det er den, I ser her, Centaurus A, som er også en meget, meget lysstærk galakse. Og I kan se, at der må være noget stjernedannelse. Så det her, det er sådan et wide field billede, hvor man ikke, så det er altså ikke taget med Hubble Space Telescope. Men I kan se, der er noget støvsky, I kan se, der er noget stjernedannelse, I kan se sådan en nærmest sfærisk fordeling af lys her. Hvis nu vi kigger tættere herinde med Hubble Space Telescope, så ser det sådan her ud. Her kan I se et zoom ind, og at man faktisk kan se de allerklareste stjerner, eller allermest lysstærke stjerner, og det er dem, der var i det farvelysdiagram, jeg viste før. Så ved at måle på dem, så kan vi altså faktisk måle de enkelte her, kan vi faktisk få en idé om afstanden ud for det. Og hvis man så kunne gøre det, jamen så kan man så igen kalibrere tip of red giant branch for eksempel til den afstand, man fandt ud fra de her masers, hvis I husker tilbage med radiointerferometerne. Den her, fordi vi har afstanden fra maser til NGC 4258, ja, så kan vi også bestemme en ny og forbedret kalibrering af Cepheid-skalaen, fordi Cephiderne i den her galakse, de er så langt væk, så der er ikke nogen dybdeeffekter. Det meridianske sky er så tæt på, så man kan godt se forskel på forsiden og bagsiden. Men hvad er den præcise forskel? Den her galakse er så langt væk, så selvom der er en lille forskel, så betyder det ingenting. Den er cirka 7 megaparsec væk. Godt. Altså Virgo-hoben var 16 megaparsec væk, og husk, det var cirka den maksimale afstand, hvor vi kunne se Cepheider eller måle Cepheider. Så det er stadigvæk lidt et problem, fordi pekuliarhastigheden er vigtig, eller er stadigvæk stor nok for Virgo-hoben til, at det betyder noget i forhold til Hubble-ekspansionen. Så derfor er man i de sidste, altså man har arbejdet på det, men det er rent teknisk meget krævende at observere supernovaer type 1A, så det er altså det her, hvor vi forventer, at det er en hvid dværg, der accreter masse, som så til sidst så den overstiger Chandrasekhar-massen, eller den maksimale masse for hvide dværge, og så eksploderer den som en supernova i den her type 1A. Og man regner oprindeligt med, at de er nok nogenlunde ens alle sammen, så derfor så må de jo give en ens lysstyrke. Men det er ikke helt rigtigt. Så hvis I ser her, tid som funktion af dage, og den maksimale, så det er den absolutte lysstyrke, vi har her, lysstyrke målt i B-båndet, ja, så kan I se, at til t lige med 0, altså der, hvor vi har maksimal lysstyrke, der er den ikke helt den samme for alle de her. Men det viser sig, at der er en vis relation
mellem formen og farven af lyskurven, og så den absolute lysstyrke, de her supernova 1A når. Og det kan man så igen kalibrere ud fra, at for de nærmeste galakser, hvor vi har afstanden, for eksempel fra Cepheiderne, hvis vi observerer supernova type 1A, ja, så tror vi nok, vi kender afstanden. Og der kan man altså se, at der er den her afhængighed af farven og formen af lyskurven på den maksimale lysstyrke. Så der er nogen, der så har opfundet en såkaldt timescale stretch factor, som man kan korrigere de observerede lyskurver med. Og så man får en slags universel form for en lyskurve af de her type 1A, hvor man har et veldefineret toppunkt, meget mere veldefineret end heroppe, kan I se. Ja, så kan man altså gå fra en given måling her af deres hastighed, og oversætte det til et afstandsmodul. Fordi nu er de her så langt væk, så de jo ligger uden for Hubble eller pekuliarbevægelserne betyder ikke noget. Og I kan se, hvis man laver den her korrektion, så bliver relationen altså væsentligt tættere. Og den er blevet så god, at folk faktisk har fået Nobelprisen for det her, fordi det, man har fundet ud af ved at måle afstanden med sådan nogle type 1A, det er, at universets udvidelseshastighed faktisk accelererer. Og til det har man så her har I nogle modeller for universet, dem kan I regne ud sammen med Sten. Så har man altså fundet, og der findes flere målinger af supernova 1A, så vi har afstanden her og lysstyrken, og den observerede lysstyrke, så har man altså fundet ud af, at de bliver svagere end forventet, jo længere væk man kommer. Altså her er vi ude i en rødforskydning på cirka 1, så det er virkelig langt væk. Altså, det tager lang tid at gå derud. Sorry, that joke. Så altså det afkast altså en Nobelpris til de her 3 herrer, fordi de var de første, eller de for 11 år var dem, der ledte det arbejde med at vise det her. Så det vil jeg sige, at universet accelererer sin udvidelse af en grund, som man måske ikke helt kender. Så det der argument omkring mørk energi blandt andet kommer fra. Ham her, Brian Schmidt, han har siden efter han fik Nobelprisen, han udtalt, at det var faktisk lidt træls. Han var selvfølgelig glad for at blive beæret med den her pris, men det var lidt træls, fordi folk tog simpelthen alting, han sagde, så dybt seriøst, som om han var en slags gud, fordi han havde fået Nobelprisen. Så det var han lidt irriteret over. Sådan på den sjove måde, ikke? Nå, skal vi lige se lidt på en anden metode her, som så hedder, fordi den er nævnt i en af de tidligere figurer, surface brightness fluctuations. Forestil jer nu, at vi observerer en galakse, og vi ser mere eller mindre enkeltstjerner her. I kan se, at lyset er ikke helt sådan konstant. Det varierer lidt fra pixel til pixel. I kan se de små firkanter her. Hvis vi nu tog den galakse og tog det længere væk, så vil det her billede, det vil se sådan ud. Så I kan se, graden af ændring fra pixel til pixel her er større, end den er her. Hvis vi tager den endnu længere væk, så kan I se, at det glatter ligesom ud. Vi får ligesom sådan et sløret blik, fordi vi ikke kan opløse det. Endnu længere væk, så bliver det endnu mere sløret. Så det vil sige, hvis vi nu antager, at alle galakser har nogenlunde den samme form for tæthed af stjerner, eller fluktuationer i lyset, så som statistisk set, de har samme fluktuationer, ja, så størrelsen af fluktuationerne her vil så være et udtryk for deres afstand. Og det kan man faktisk vende om og måle og bruge til at måle afstand med. Så det hedder surface brightness fluctuations. Så I kan se, at folk de har været virkelig kreative i at udnytte alt, hvad man kan for at tjekke konsistensen fra den ene metode til den anden metode, til den tredje metode, til den femte metode. Så endelig så er der også det, at man kan måle planetariske tårer, som altså er slutproduktet af stjerner, som for eksempel solen, eller lidt mere massiv end solen også. At det ser ud som om, at de når sådan at når man måler alle de planetariske tårer, som ligger i en galakse, så ser det ud som om, at de når i luminositetsfunktionen, altså hvor mange man har per lysstyrkeenhed, ser det ud som om, at der er en karakteristisk
størrelse, hvor man når, hvor man når et maksimum, og ved så hvis man så kender afstanden til de her galakser, ja, så kan man relatere det maksimum til deres absolutte lysstyrke. Hvis man så har en galakse, man ikke kender afstand til, så kan man gå ud og måle det planetariske tåge og finde ud af, hvor er toppunktet i fordelingen af lysstyrker, og så har man dermed en måling af afstanden. Igen, det benyttes af og til, men ikke så meget. Og så endelig kan vi snakke om, at man kan benytte sig af de her Tully-Fisher og Faber-Jackson-metoder. Men igen, det kan vi først gøre, efter de er blevet kalibreret. Og vi har set, at der var også ret stor spredning på det. Så man skal ud i en afstand af Koma-hoben, som altså ligger i størrelsesordenen 90-100 megaparsec væk, før at man er ude over pekuliare hastigheder. Og der har man så ud fra det fundet H0 til at være omkring 72 km i sekundet per megaparsec. Og man arbejder jo stadigvæk på at indsnævre specielt den her error bar. Og I kommer til med Sten og snakker om, at der er, afhængig af metoderne, der er der altså en vis konflikt i, hvad er den faktiske værdi af H0 for universet som helhed. Men det kommer I til at snakke med Sten om. Godt. Inden vi slutter, skal vi lige kigge lidt på det, der hedder galakseluminositetsfunktionen, hvor man måler antalstætheden af galakser med en given luminositet. Altså hvor mange galakser har vi med den absolutte luminositet minus 18, eller minus 19, eller minus 20. Husk, de bliver mere og mere lysstærke, når vi går til mere og mere negative tal. Og så ser vi med, hvor mange er der i en given luminositetsbind. Så det er det, vi kalder luminositetsfunktionen. Det kræver selvfølgelig, at vi kender deres luminositet. For at kende den, skal vi kende afstanden eller nogle af skalerelationerne. Vi skal helst have mange galakser, for at der er så få usikkerhed, altså så statistisk set bliver det en veldefineret relation. Og så skal man være opmærksom på, at det er lettest at se de klare galakser. Så lidt afhængig af, at man måler galakser langt væk, det er man nødt til for at få et stort sample, så jo længere væk man kommer, jo sværere er det at se de svageste galakser. Så derfor vil man typisk måske underestimere eller fejlestimere andelen, brøkdelen ved en given magnitude, og det afhænger af den afstand, man kigger til. Så det er sådan nogle, det man kalder bias, det skal man være forsigtig med. Og har man fundet ud af, at når man gør det, når man måler luminositetsfunktionen, så får man noget, der følger den her form, og den er beskrevet ved en Schechter-funktion, kalder man det, som er angivet i bogen. Vi skal sådan set ikke bekymre os så meget om den her Schechter-funktion, fordi det viser sig, at i virkeligheden så den her luminositetsfunktion er virkelig afhængig af, hvilke galaksetyper man kigger på. Så det bemærkes i bogen, det er sandsynligvis en tilfældighed, at den samlede galakseluminositetsfunktion er mere eller mindre sådan her. Men altså I kan se, man kan se, den sådan ligesom flader ud, og så knækker den over, når man kommer til de mest lysstærke galakser. Nu skal vi lige have, jeg har nogle slide transition her, så jeg må lige trykke et par gange. Så her har den, og den har altså en hældning og sådan ligesom en karakteristisk lysstyrke, man kalder for L-stjerner, hvor den knækker. Så hvis vi nu ser på fordelingen her, jeg tror lige, jeg skifter slide, der kommer en her med dem alle sammen, så det her, det var den fra før, og det var den samlede lysstyrkefunktion. Hvis vi så kigger på, hvor vi igen har luminositetsfunktionen, men nu er den brudt op på galaksetyper. Der er elliptiske galakser og spiralgalakser, irregulære galakser, dværgelliptiske galakser osv. Og der er forskel på, om galakserne ligger uden for en galaksehob eller i en galaksehob. Så kan I se, at det er lidt svært at forestille sig, hvordan alt det her samlet set skulle give anledning til den her. Der skal I så også lige huske på, bare lige for at drille jer, at aksen nu her er vendt om. Det er selvfølgelig, fordi det er ikke de samme folk, der har lavet de her figurer. Så ja, det er sådan lidt i virkeligheden lidt tricky, det her. Men hvis man siger, okay, overordnet set bruger de, eller er luminositetsfordelingen, altså ifølge den her Schechter-funktion, ja, så kan man prøve at kigge lidt på den. Og der kan man se, at 90% af den totale lysstyrke af galakserne, det kommer altså fra galakser, som ligger
i forhold til den her L-stjerne, det var den der karakteristiske, der hvor knækket ligger, ja, der ligger der kommer 90% af lyset inden fra galakser, der er en tiende del af alle stjerner, og så op til til omkring 2,3 gange L-stjerne. Så det vil sige faktisk, så den typiske lysstyrke for en galakse er sådan hand-wavingly et stjernehalve. Og fordi lysstyrken korrelerer med massen i stjernerne, fordi man måler typisk det her i det infrarøde, hvor det er stjernernes lys, der er domineret frem for de her stjernedannelsesområder, ja, så kan vi faktisk konkludere ud fra det her, at de fleste stjerner i universet, de lever i galakser med størrelsesorden L-stjerne halve lysstyrke. Og der har været lidt kig på den her figur 3.7 i bogen, hvor man ligesom ser to populationer af galakser. Man ser en rød population heroppe, som er meget lysstærk. Lysstyrken vokser mod venstre i det her plot, som er meget lysstærk og meget røde. Dem associerer man med elliptiske galakser. Og så er der de mere blå galakser, lidt mere lyssvage, som man så identificerer med spiralgalakser. De vil se blå ud på grund af stjernedannelsen. Og det tænker man er konsistent med, at I tænker på den her Schechter-funktion, så de allermest lysstærke galakser, det er dem, der er derude, hvor den faldt af, hvis I kigger på figuren. Så vi er ved at være igennem dagens program. Vi snakker om skalerelationerne til at starte på, og de kinematiske egenskaber af galakserne og deres luminositet, og vi så lidt på metoder til afstandsbestemmelse, og vi så også på de supermassive sorte huller i centrum. Altså vi så med, hvordan man spektroskopisk kunne måle på dem, og ved hjælp af de her masers. Og det brugte vi så ligesom til at komme ind på afstandsstigen, hvor det absolut nederste trin, jamen det er de helt lokale hastigheder. Vi skal altså have, ikke hastigheder, men afstande, og som i det her tilfælde er den Magellaniske sky, store Magellaniske sky og Cephiderne. Og I kan se her, der mangler lidt selvkonsistens i min præsentation her, fordi at afstandsstigen har altså ført til en bestemmelse af Hubble-konstanten på i størrelsesorden 74 km i sekundet. Men tag det her som et tal, der er work in progress, fordi folk arbejder stadigvæk på at bestemme det her, og på at eliminere systematiske fejl mellem trinene i afstandsstigen. Og det er bare hårdt arbejde og svært. Så derfor det her er et tal, der kommer til at ændre sig lidt. Forhåbentlig konvergerer det mod et tal, men I kan se her, at usikkerhederne er nu nået under 10 km i sekundet. Og bare som en lille historisk note, dengang jeg begyndte at læse astronomi for mange år siden, der var den helt store diskussion om Hubble-konstanten var 50 km i sekundet per megaparsec, eller 100 km i sekundet per megaparsec. Og den tid er altså over, og selvfølgelig meget typisk så er man landet midt imellem. Sådan går det ofte. Så med det, så vil jeg slutte for nu. Så jeg laver stop sharing og stopper optagelsen herefter.